til foråret. Se lige her. Umiddelbart ligner det en normal vindmølle. Men det er det ikke. Vindmøllen er nemlig løbeløbsk. Der er tre muligheder. Den ene er, at møllen vælter. Eller også bliver der rykket en vinge af, eller også sker der ingenting. Vindmøllen har været ude af kontrol siden torsdag eftermiddag, og teknikerne har ikke kunne reparere den. Blæsten har simpelthen været for kraftig. Vi kan kun afvente situationen, og det er det, vi har gjort snart et døgn nu. Og en løbsk vindmølle er ikke noget, man ser hver dag. Derfor stod fotografen Benny Lind i nat og ventede på at få det perfekte billede, hvis den nu skulle selvdestruere. Det bedste scenarie vil være, at den bryder i brand, og så styrter til jorden. Det vil være det bedste scenarie, vi kan få. Og for 6 år siden var det netop, hvad der skete i Hornslet ved Aarhus. Her var en vindmølle også gået amok. Og så... Lad os lige se det en gang til. Men møllen her på Mors er standhaftig. I hvert fald ifølge sin tidligere ejer. Har I haft problemer med den? Nej, det har vi. Nej. Den har faktisk kørt rimelig godt i alle de år. Og han var sikker i sin sag. Møllen vælter ikke. Men lidt efter middag i dag skete det så næsten det, som Benny Lind havde håbet på. Desværre var, som I kan se, både han og alle de andre fotografer allerede taget hjem, da møllen faldt til jorden.